Can I wash them over? What? Do you have to talk to me? Come, Silas, seriously. Hvad kan det bare kan teste mig, Silas? Hvad? Hvad kan det kan teste, så siger du bare Silas? Hvad? Er det Silas, det der? Er det ham, der vil prøve Hvad? Det er han, sgu det. Det er det, kan teste. Det er det, Silas. Det er ikke ham, det kan. Det er jeg sgu da sagt.